millioner derude et sted. Det er en gammel røverhistorie. Nej, jo nok god nok. Frank, skøre gamle skider fandme haft det sjovt med at gemme de penge. Blondie, kom med vores penge. Nu! Hvad fanden mener idioten med vores penge? Alle pengene blev ikke fundet, og så hørte det med tatoveringerne. Og de viser så, hvor pengene de er gemt. Som en slags skattekort. Fred give you a tattoo, right? I paid for this stupid tattoo. I don't even know what the fuck it means. Der er 5 fucking millioner derude, mand. Kom så med de penge! Sonny bliver løsladt i morgen. Jeg skal nok få ret på det. Jeg kender godt Franksen, den yngste Sonny. Han er sej. Jeg ved, at han er fjendet pakistanis mændler. Sej. Hvem går man til, når man skal bruge reservedele? Tuki. Er der overhovedet nogle penge? Det er Latino. Prøv at snyde døden, ligesom du har snydt os. Her er farlig. Han er ligesom slange. Dalton Paki, brother. Tamirs tid er forbi. Jeg spørger kun en gang. Hvor er pengene? Jeg er ligeglad med pengene. Jeg vil bare se Shamir dø som en rotte. Øje for et øje. Det eneste, du får af mig, det er blod. Pistolos. Pistoleros. Der er ingen penge. Det er en gammel røverhistorie, mand. Hvad laver du? Du kan ikke bare stoppe et fortæller. Ha?